En nat drømmer Åge Ål fra Aalborg, at en ål, der hedder Åse, siger: Kom til Aarhus, Åge. Næste morgen springer Åge i vandet og svømmer til Aarhus. På halvvejen møder Åge en kønål. Han stopper ikke. Han har jo travlt. I Aarhus er der bare ingen Åse. Efter at have let et helt år efter Åse i Aarhus, drømmer Åge en ny drøm. I den nye drøm siger Åse: Åge, kom til Aalborg. Straks næste morgen begiver Åge sig på vej. Da han igen møder den kønål på halvvejen, stopper han og siger: Hej, jeg skal til Aalborg, for i nat drømte jeg, at en, der hedder Åse, sagde: Åge, kom til Aalborg. Hvor mærkeligt. For i nat drømte jeg, at en, der hed Åge, sagde: Åse, kom til Aarhus. Så du må være Åse? Ja. Og du må være Åge. Råber begge ål og falder hinanden om halsen. Næste dag bliver de gift og flytter til Olskov, og der bor de stadig.